hedder Morten. Jeg er selvstændig erhvervsdrivende inden for webshop-optimering. Og jeg hedder Lasse, og jeg er også selvstændig erhvervsdrivende inden for markedsføring og online markedsføring. Ja. Og vi kommer fra Pædagogseminaret, og vi har et spørgsmål til jer, fordi vi er inde i et innovationsforløb. Og vi vil høre, hvis vi forestiller os, at I har 6 ansatte. De er på jeres arbejdsplads døgnet rundt. Der er et køleskab, hvor de har mad. De ligger et månedligt beløb, og deres fødevarer i køleskabet. Og det er jeres, hvad kan man sige, assistent, som fylder det køleskab op. Der er så en problemstilling, som hedder, at nogle af de 6 ansatte, de kan ikke finde ud af at administrere det. Så det der sker en gang imellem, det er, at de måske, hvis der kun er 3 stykker spegepølse, så er det en, som spiser det hele, i stedet for at tænke ikke så meget på de andre. Der er et andet problem også, og det er, at nogle af dem simpelthen spiser så meget, at de går hen og bliver overvægtige. Men det er jo deres køleskab, så vi kan jo ikke bare sætte en hængelås på, eller bestemme, at de ikke må spise. Hvad vil I gøre ved det? Som den første tanke, der lige strejfer mig, så tænker jeg, at man kunne da prøve at... Eller jeg vil nok sætte nogle markader op og ligesom indikere, hvem har hvilke hylder. Netop også for at skabe et overblik. Det samtidig for at strukturere tingene. Den her assistent, som fylder køleskabet op, kunne samtidig notere, jamen den her person har fået det her og det her og det her. Hvis det så bliver taget af den hylde, så må der jo falde en eller anden form for straf, eller sige, jamen, så skal han jo så købe det tilbage igen og sige, nu har han spist den her spegepølse, så er det så ham, der giver en spegepølse til den anden person næste gang, for den sags skyld. Det er sådan min udebare tanke. Det vil virke meget... Men man kan sige, man kunne så også, fordi hvis det både har noget at gøre med, at de andre tager det, men også noget at gøre med, at der bliver spist for meget generelt, så er det jo også en sundhed. Ja, og så kunne man så fokusere på, hvad der så blev købt. Ja, absolut. At det så var sundt, det der blev købt. I hvert fald finde nogle sunde alternativer. Præcis. Ja. Og man kunne også indføre, det er så noget, der så skulle betales for dem, men man hæver nogle timer ud i løbet af en uge, hvor man dyrker noget idræt. Noget fælles. Og det har også noget med fællesskabet at gøre i virksomheden. Ja, helt klart. Så man kan få et sammenhold på den måde. Og firmafodbold. Eller jeg tænker bare det der med, når man tager fra hinandens hylder, og så er det samtidig også noget med respekt. Altså man lærer at respektere hinandens og sige, den her hylde, den rører jeg bare ikke, fordi det er ikke mit. Og det er jo virkelig noget, man skal have lært sig i fællesskab, sådan set. Samtidig siger, at man går med og spørger, du har noget ekstra spegepølse, jeg har ikke mere. Kan jeg få 2 skiver af dig? Og så er man jo så som regel villig til at sige, ja, selvfølgelig må du det. Og for tak, fordi du har spurgt. Altså det handler også om den der gensidige respekt, og man lærer at kommunikere virkelig. Det tror jeg er meget vigtigt. Hvis man har det her køleskab, som der bliver købt ind til, hvis det er, man ikke rigtig kan dele pengene op og sige, at der bliver købt for 1000 kroner per mand, men at det bliver købt meget på én gang, og sådan bliver købt sådan overordnet til alle sammen, kan man så stadig bruge den løsning, du tænker med at dele køleskabet op? Så længe man også deler det op på den måde, at det samme er på hver hylde. Ja, at det er fair for alle. Altså, så der ikke er en, der har... eller har al osten. Eller... Ja, eller en, der bare har fået skoldepålæg, og den anden har bare fået et pålæg på slagteren, der bare er skiveskåret og lækker. Ja. Så længe det er det samme, der ligger på hver hylde, du har købt ind, og så du har systematiseret det også, og det er i orden. Ja. Så tror jeg også på, at de andre ikke vil tage de andre, for der er ikke nogen fordel, men så skulle det kun være ren og skær, fordi de er mere sultne end de andre. Men der er ikke nogen fordel ved at tage det, fordi det er jo det samme, de selv har. Forstår jeg det så sådan, at der skal være et køleskab, hvor der er de madvarer, personale bruger til at lave aftensmad sammen med medarbejderne? Man kunne sagtens købe 2. Man kunne godt købe et nyt køleskab, og så sige... Ja, der skal være 2 køleskaber, det ene. Ja, så kan man sige, at det her det er til medarbejderne, og det her det er til noget, der skal laves noget aftensmad på kontor, for eksempel. Ja. Fordi så er det også delt op på den måde, og det skaber et bedre overblik også. Så det køleskab, der skal deles op til
ansatte, eller i vores tilfælde beboerne, det er faktisk det, som spises ud over aftensmad, ud over... Ja, lige præcis. Ja. Og det er det, de kan gå ud så hvis de spiser det hele på 2 dage, hvad så resten af ugen? Too bad. Så skal de lære at fordele altså, der må være en form for straf, og det må så være, at man lærer at fordele det på hele ugen. At man tænker sådan på den længere sigt, i stedet for, nu er jeg sulten, og så tænker man, det kunne være, at jeg tager et glas vand i stedet for det er ofte bare fordi, jeg er tørstig, at man spiser, ikke? Så kunne man være, at man skulle gå ind og kigge på netop de mennesker, som så ville måske spise alt deres mad på 2 dage, ud af forhold til på en uge på 7 dage. Så har de måske nok også, ikke et problem jo, men de kan måske være, at de bare er generelt mere sultne, og så kunne det være, at de skulle have noget fokus på nogle områder. Ja, og have noget hjælp, noget guide til ligesom noget sundhed og ernæring, ikke jo? Det handler ligesom om at fjerne fokus fra det der med, at man tror, man er sulten. Ja. Og netop hvis man kan gå ind og lave de der aktiviteter, så kunne man netop fjerne fokuset med det samme, og så lynhurtigt sige, så er det jo, nu er det jo det her, vi hygger sig med, og så glemmer man sulten. Man skal bare huske, at man ikke skal skære alle over med en kap. Ja, altså, absolut. Man skal falde på den person, som det er. Men det er jo heller ikke en straf at tage en snak med en medarbejder. Hvis der er medarbejder, der har spist sin mad efter 2 dage, så er det jo fordi medarbejderen måske enten er meget sulten, eller det er jo fordi personen er meget sulten, men så er det jo fordi, at man så skal gå ind og hjælpe på det sundhedsfaglige, ikke også? Man bare ikke er i stand til at administrere, at personen bare tænker, at der er mad, det spiser jeg. I stedet for at tænke, at der er også en konsekvens af det, at det er, at man så ikke får mad de næste 5 dage. Det er jo så bare virkelig, virkelig synd for den person. Nu ved jeg godt, at man som erhvervsdrivende måske kan være ligeglad med, hvad sit personale spiser. Men det vil jeg ikke sige, fordi det handler ligesom meget om, at når man er erhvervsdrivende, når man har ansatte, så skal de jo også have det godt. Ja. Og det handler om at skabe et godt miljø, og ernæring er noget af det, altså føde er jo det, der holder os i gang, og hvis vores blodsukker går ned, det kan vi i hvert fald mærke på hinanden, så kan man lynhurtigt se, at man bare sidder og hænger ned, og så siger man, hey, vi tager lige et stykke chokolade, fordi at det får lige boostet energi med det samme. Og hvis det er et enkelt stykke, eller så tager man et stykke frugt, bare lige for at få noget sukker, noget hurtigt sukker af en eller anden art. Hvis I havde ansatte, som I kunne se gik på McDonald's eller Burger King hver eneste dag efter, eller i frokostpausen, måske også lige spise en madpakke her, og så gjorde det bagefter. I kunne se, at vedkommende blev større og større, måske også lidt mere langsom i arbejde. Vil I reagere på det og nævne det over for personen? Ja, det tror jeg. Jeg tror, jeg vil indføre noget generelt sundhedspolitik. Måske nogle temauger eller nogle temadage. Og så generelt tage måske en snak med personerne eller personerne. Ikke med en dårlig eller en hvad skal man sige, en negativ indstilling til mødet, men positiv, fordi man er ude på at hjælpe personen. Ja. Altså, det handler og spørge, hvordan personen har det, fordi ofte, hvis man i en erhvervssituation har en medarbejder, der går på McDonald's hver dag, og efter personen har spist sin madpakke, så må der jo være et eller andet galt, tænker jeg i hvert fald, som det første, og tænker, det er jo noget, vi lige skal snakke om, er der noget på kontoret, der er forkert, eller noget, vi kan gøre bedre? Er der noget, du mangler her? Man må simpelthen også indfri sine medarbejderes krav på en eller anden måde, for at tilfredsstille den person. Så jeg vil gå ind og tage en samtale face to face og høre, hvorfor er egentlig, og prøve at sætte tingene op, og forklare, at når man gør det her, det er godt, at du bliver sløvere, og du gør faktisk, at du ikke kan udføre dit arbejde godt nok. Og det gør, at vi mister nogle timer, og i sidste ende er det jo bundlinjen, det handler om, at vi snakker penge og sådan noget. Og tid er jo penge, når man er selvstændig erhvervsdrivende og har ansat. Så jeg vil jo klart gå ind og tage en samtale. Men jeg tror, for ligesom at tage det hele sammen, både med tur på McDonald's, men også med at spise for meget generelt af køleskabet, så tror jeg, det handler om bare at have en vis sundhedspolitik i virksomheden. Det er vigtigt, uden at det bliver for manisk og for meget sundhed og pære æbler hele tiden og lykke. Men man kunne godt have lykkeklubber, man kunne godt have generelt motionsdage eller timer. Eller bare en gåtur, for den sags skyld. Men hvor alle deltager. Med generelt bare mere fokus på det, også fordi at det skaber mere livsglæde, det skaber mere værdi, og det skaber mere positivitet i også. Og det er det, der er vigtigt generelt, ikke? Ja. Nu har vi hørt sådan, hvad I vil gøre, hvis der er en virksomhed. Nu i vores tilfælde er det jo det er unge eller voksne over 18 år, som er myndige, som har en autisme, og det er jo
Det er en sådan udviklingsforstyrrelse, hvor de især har svært ved at indgå i sociale fællesskaber. Der er måske også lidt svært at have empati for andre mennesker. Det sted, vi har i fokus, det er noget, der hedder særligt tilrettelagt ungdomsuddannelse. Hvor det er faktisk et sted, hvor de skal gøre sig rustet til resten af livet. Det, der er på skemaet på den ungdomsuddannelse, er sådan noget med, at man lærer at holde sit hjem rent og pænt, lærer at lave mad, faktisk også lærer at passe på sig selv og sin krop. Men der er et problem, som jeg fremlagde her med køleskabet. Og der er et problem med, at man måske også går lidt for meget på McDonald's. Nu har I svaret på, hvad I vil gøre med helt almindelige mennesker, som arbejder her. Ændrer det sig, at jeg nu siger, at dem vi har med at gøre er unge med autisme? Ja, fordi man kan også sige, du kan også vente den om at sige, de personer har selvfølgelig svært ved nok også nogle gange at kende forskel på dynamik, men det har nok også at gøre med empatien i det. Det vil sige, at de tænker ikke over faktisk, at de tager de andres. Fordi det er jo empati, ikke også, i at tænke på andre. Men i den virkelige verden, hvis de boede for sig selv, ville de have deres eget køleskab jo. Så der vil de jo også... Så der skulle de ikke holde fokus på, om de to numre deres andres. Så den er lidt tricky. Altså jeg vil sige, at der ikke skal lave så meget forskel, fordi at vi også, det handler også et eller andet sted om at nedbryde de der med, at man siger, at de er en gruppe, og vi andre, som ikke har den her autisme, er en anden gruppe. Det vil, synes jeg, der vil være mest optimalt, at kunne nedbryde det så meget som muligt, sådan, så man ikke siger, at de er en gruppe for sig selv, men så man lærer, hvordan tingene er, ligesom vi andre gør. Og ikke nødvendigvis sådan pådutter dem, men man fortæller det stille og roligt og siger, at det er sådan her, det jo fungerer. Og på et eller andet tidspunkt, altså, det handler om en vane at komme ind i det, og 21 dage tager det jo at vende sig af med noget eller lære noget. Så hvis man i løbet af 21 dage kan få vendt dem til at sige, at McDonald's mad, det er jo noget skidt noget, men så samtidig sige, men så tager man et stykke frugt, eller man tager et stykke rugbrød i stedet for. Eller går en tur i stedet. Eller går en tur samtidig med. For der kan være belønninger ved det også, ved at McDonald's-turen kan være en belønning ved, at du har dyrket en uges aktivitet. Absolut. Ja, så kan man netop gå. Så kan du have lov til at gå på McDonald's, men uanset hvad, kan du ikke stille den op på den måde og sige, de her, dem skal vi arbejde med, vi skal gøre dem stærke, vi skal forberede dem på at komme ud i virkelig verden, være selvstændige personer, eller unge mennesker, som skal ud og være alene, måske i deres eget beskyttet lille hjem, hus, eller hvad det nu er, de har. Men samtidig så skal de så heller ikke lære det på en helt rigtig måde, fordi de skal dele køleskabet med nogle andre, og det gør du ikke i den virkelige verden. Og altså, så den helt ultimative løsning, hvis du sagde, der ingen regler, intet var, det var, at man fik et køleskab hver og passe på det, eller hvad? Ja, det tror jeg. Fordi så er du sikker på, at det er mit køleskab, og der er ikke noget at røre det. Og så vil man jo nok godt kunne sige, det kan godt være, at man ikke må sætte hængelås på nu og sådan noget, fordi at det er et fælles køleskab. Men hvis det nu var ens køleskab, så ville man jo kunne sætte sin egen hængelås på. Ja. Har de været så? Hvad er de der? Jeg har faktisk ikke været ude at se stedet helt endnu. Okay. Hvis de havde det, så kunne man jo... Så kunne man have det på deres værelse. Ja. Og så var der en mulig rengøringsdag i hvert køleskab. Lige præcis. Og så lærer man jo også, at det er ligesom det, man passer på, også ligesom man gør derhjemme, at det ligesom er der maden kommer fra. Stedet for det er... Og så kan der stadig være det der fælles køleskab med aftensmaden i. Ja. Så det jeg hører I siger, det er, at de burde have et køleskab inde på værelset. Men synes I ikke, at de sådan skal lære at dele, ligesom vi gør hjemme i vores familie? Jamen, det er jo ikke alle, der lever i en familie. Du kan heller ikke forvente, at du skal forme nogle mennesker til at kunne leve alene. Selvfølgelig handler det også om gensidig respekt, men hvis problemet er så stort, og jeg er sikker på, at det vil kunne afhjælpes ved, at de havde været deres køleskab, så kan jeg ikke forstå det. Og uanset hvad, så er der ikke nogen mennesker her i verden, altså når de bor alene, så deler de jo ikke køleskab med nogle andre. Altså. Samtidig så, når det er en familie, så er det jo stadig ikke 8 mennesker, man deles om, for den skyld. Det er jo en mor, en far og eventuelt nogle børn. Altså. Og hvis de der personer nu, selvom at de har en autistiske lidelser eller sygdom, eller hvad man skal kalde det, så hvis de på et tidspunkt skulle finde sig en partner, så har de jo så også en vis connection og en vis kemi. Så det vil jo ikke være et problem, tror jeg, at dele køleskab sammen. Og forståelsen. Ja, lige præcis. Jeg tænker, at det kan godt være, at de har svært ved empati, men empati udspringer også af følelser, så hvis man ender sammen med en partner, så vil man jo også lære at sige, men nu er der jo 2 af os, så må vi heller lige dele i sidste ende. Jeg vil da sige det sådan, at selvom jeg er måske nok ikke
er autist, selvom jeg jo ikke, altså det er jo ikke fordi det skal lyde sådan, men også er meget empatisk, så vil jeg da sige, skulle jeg dele køleskab med 8 andre, hvor jeg havde 2 af dem, så skulle jeg nok spise deres mad også bare for at provokere dem, fordi at det er bare, nej, men altså det er sgu sådan lidt, ja. Hvis man ikke falder i hak med det, så kan man lynhurtigt komme ud i nogle clinches og tænke, så... Men uanset hvad, så skal du forberede nogle mennesker på at leve alene, så kan du ikke forvente, at de så også alt skal være, altså så bliver du nødt til ligesom at dele dem op, og lade dem være alene, og lade dem lære at prøve at være alene. Altså man kan sige det ultimative, hvis man skulle forme nogle personer der til at gøre det, så skulle man have et stort hus, hvor indeni var der små værelser med køkken, helt lortet, bum ned ad gangen, men de stadigvæk havde opsyn, men der simpelthen de stille og roligt begyndte at blive skolet til at skulle lære at bo alene, støvsuge, redde sengen, lave deres egen mad, stå for indkøb sammen med deres pædagoger. Og i stedet for at der bliver nurset så meget. I stedet for at der er et stort køkken, og der bliver lavet mad, og alt det der. Men det er der faktisk også derude. Det sker bare lidt længere i forløbet. Først er man på okay, så det er sådan en indslusning. Så ja, men slutter faktisk af i noget, der hedder et opgangsfællesskab, hvor man har sin egen lejlighed, ikke? Ja. Okay. Så det her, det er lige tanden før det. Ja, men så handler det om der handler det om sundhed. Det handler om at forberede unge mennesker på at få at vide, hvad der er sundt og hvad er ikke sundt. Man må godt tage de usunde ting, det er slet ikke det dør man ikke af, men der bliver også nødt til at være ligesom en straf, og det ved man også selv. Jamen, har man siddet og spist junkfood en hel weekend, så tager du også lige at give en ekstra skal med træning eller løbeturen ugen efter. Eller gå to, for men det kan jo være lidt svært at tvinge folk til at det skal heller ikke være som en tvang, det skal være som et tilvalg, så at sige, jo flere man kan få med, er det jo lidt mere, altså sådan har jeg det i hvert fald, hvis flere af mine venner siger, nu går vi en tur, skal du ikke med? Og man er så den eneste, der sidder tilbage, så sidder man sådan lidt, så kan de ikke lide mig. Så ved du hvad, så går jeg med alligevel, og så får man den sådan på en relativt snedig måde lokket med. Men det handler vel også at have det for det pædagogiske aspekt, at se på, hvordan kan man egentlig faktisk guide folk til hen mod det. Altså uden at det handler om, at du skal sælge det her produkt. Det er jo det er de usunde ting, som de gerne vil have, men du bliver også nødt til at gøre det andet her, for ligesom at kunne få lov til at komme herud og få det, ikke også? Så det jeg kan forstå, det er, at det ultimative er et køleskab er. Hvis at det ikke kan lade sig gøre, så skal køleskabet deles op, sådan som man styrer hver sin hylde. Ja, med et navn. Ja, med et navn. Og så må man, hvis man spiser det hele første dag, så må man lære det til næste uge, og man bliver nødt til at fordele det. Ja. Og der bliver selvfølgelig stadig lavet aftensmad, men det kommer fra et fælles køleskab, så man stadig kan holde styr på det rugbrød og det pålæg og også det marmelade, der nu er udover. Så de ting, som skal være i det køleskab, det er de ting, man spiser ud over aftensmaden og ud over morgenmaden. Ja, i sit eget. Ja, det er faktisk det, som gør en overvægtig. Det er det, der skal være ekstra i det køleskab, som man har selv. Ja. Så man kan administrere, at det ikke bliver alt for meget, man spiser ud over. Lige præcis. Ja. Men tak for det.